Opbygning af karbonhydrider. Man kan inddele karbonhydrider i forskellige stofgrupper. På formlen kan man se, at et karbonhydrid kan være alifatisk eller cyklisk. Hvor alifatiske karbonhydrider er kædeformet, altså bundet sammen i en uforgrenet eller forgrenet kæde. De deles op i 3 stofgrupper, som ses til højre: alkaner, alkener og alkyner. De har disse molekyleformler. Hvor formlen for en alkan betyder, at antal af H-atomer er antal af C-atomer gange 2 plus 2. Hvor det ved en alkan er antallet af C-atomer gange 2. Ved en alkyn er det antallet af C-atomer gange 2 minus 2. En alkan indeholder enkeltbindinger, hvor en alken indeholder dobbeltbinding, og en alkyn indeholder en trippelbinding. Strukturen for de forskellige molekyleformler ser således ud. For en alkan er der tetraede struktur, som danner 4 enkeltbindinger, hvilket vil sige, at der er drejelighed omkring enkeltbindingen. Strukturen for en alken er plan som en dobbeltbundet C-atom. Det vil sige, at opbygningen for en dobbeltbinding er fastlåst. Og til sidst for en alkyn er strukturen en lineær opbygning ved et trippelbundet C-atom. Og der findes to grupper for cykliske karbonhydrider, som begge indeholder C-atomer, som er bundet sammen i en ring. De alicykliske minder om de alifatiske karbonhydrider. 2 eksempler på de alicykliske karbonhydrider er cyklopentan og cyklohexen. Cyklopentan er en cykloalkan, da molekylet indeholder enkeltbindinger, hvor cyklohexen er en cykloalken, som indeholder en dobbeltbinding. Cut!